Ej, det var virkelig sjovt. Virkelig godt. Ja. Ej, det var virkelig sjovt. Virkelig godt. Ja. Det var stort. Ja. Og vi var, altså jeg synes, vi var gode. Vi var lidt bange. Var vi? Jeg fik det selv gang. Men det var spændende. Jeg har flere rum, end jeg havde regnet med. Ja. Okay. Helt klart det. Det er mega sjovt at gøre sammen som vennegrupper og det. Og vi skal det helt sikkert ned og prøve de andre rum også. Ja. Det var da så fedt. Familien med ned og... Ja. Vi konkurrerer lidt på tiden også. Og man kommer lige til at se hinanden på en anden måde også. Ja, det er fedt faktisk at være sammen. Ja. Ja. Så det er en kæmpe anbefaling herfra. Ja.